Når det er mere klart. Hvad er det, Mark? Var det klart? Det er fordi den der fede stik. Where you want it? Hvad siger vi til det? Hvad siger vi til det? Det er faktisk fucking dope, det der. Ja, så får jeg sådan nogle surferbukser. Er de alt for varme? Ja. Skal du hjem og skifte? Ja, fordi prøv at se, så er det sådan, så der er også blevet sådan rainproof. Så er der kraftet med sådan, jeg synes sådan noget regnbuks noget. Så der vil jeg se, når der skal hjem og skifte. Den er styk. Du har bandana bror i barn. Hvad? Hvor bro bandana? Hvor bruger bandana hen? Der i aften er der Blue Mana 2, og Blue Mana 1 var fucking fedt, ikke? Men Nu er det dobbelt så godt. Blue Mana 2, det kan jo... Nej, 2 plus 2, fordi det er allerede sket en gang før, ikke? Men det var 1, men stadigvæk 2, det giver 4. Shit. Og det er 4 gange så dope som første gang. Bombercat! Og vi har dobbelt så meget experience. Ja, tak. Nye DJ's, nye DJ's, nye DJ's. Vi skal ud og se det. Jeg filmer alt. Man kan lave sådan, det er meget lidt sjovt at gøre det, når man har en, man kan øve sig på en, der har 3 bolde også, så kan man sådan, så kaste til hinanden, mens man spiller. Fucking show off. What the hell did that happen? Hey, man talking on dance floor. 5, you're not too stupid. This, come on now. Ebba. Jeg var der også, og vi kunne danse med. Yeehaw. Så mand, så Blue Mana er snart Får ved at vi være lidt til færdig. blokken her. Kom. Blue Mana er snart ved at være færdig om... Ej, kom nu, Evan. Halv time. Blue Mana er færdig, desværre. Men det har været sindssygt. Det har været en grov aften i aften. Gode tunes, gode mennesker, gode vibes. Og masser af øl. Bombercat!